skal være færdigt. Så skal du prøve at se, om du kan lide det. Tror du, hun kan lide det, Vika? Ja. Kunne du lide det? Ja, hvad var det? Ja, hvad var det? Ja. Ja, så kigger du herhen og siger. Hov, mor skal lige kunne nå den, skat. Du må godt smage noget af det bagefter, Vika, hvis du vil. Hov, hvad er det for noget? Hvad er det for noget, Sally? Jeg prøver lige at sætte dig ned på numsen, skat. Så kan vi høre, hvad de siger. Så kan vi ikke høre, hvad vi siger. Ja, jeg slukker lige for elkæden nu. Og Sally, hun har kigget på mor hver gang. Og tænkt, hvad er det for noget? Prøv at tage sutten ud, Vika, ellers skal vi købe. Du må godt smage om lidt. Du skal have din egen ske, så. Ja. Er det hende, der spiser? Ja. Sally, du er en lampe. Det er med. Her, Sally. Prøv igen. Hvad skal du mene med? Vent lige lidt, Vika. Nej. Var det en fejl? Ja, hvad er det for noget? Skal vi prøve igen? Skal du også prøve, Vika? Ja, hvad er det? Det er far, der filmer det, fordi det er allerførste gang, ikke? Hvad er det? Så er det spændende. Far? Hallo? Ja. Hallo? Vil du prøve at filme lidt? Hvad er det? Så kan du holde kameraet, og så skal du kunne se Sally der. Så kan du holde det. Vil du holde det? Ja. Så henter jeg en ske imens. Og en lille skål også. Ja, jeg skal bare ikke holde fingeren ind foran der. Så holder du nedenunder, sådan der. Det vil du ikke. Sådan. Så sætter vi det her over og filmer selv. Hvad er det for noget? Du kigger helt glad. Og så var det ikke så rart, når det først kom ind i munden. Så kan du prøve at smage. Se, Vika spiser det også, Sally. Hvordan smager det, Vika? Smager det godt? Så kan jeg lide det. Ja, måske. Det er sjovt, fordi hun smiler både til mig, og så er det alligevel. Det er også meget overvældende. Se, Sally, jeg tager dig lige op, tror jeg, så vi kan. Hvad
Er det slut nu? Ja.